Min blyant er snart brugt op. Min blyant er snart brugt op. Der er 36 farveblyanter i æsken. Der er 36 farveblyanter i æsken. Jeg gav min kæreste en æske chokolade. Jeg gav min kæreste en æske chokolade. Jeg har en opskrift på jordbær dyppet i chokolade. Jeg har en opskrift på jordbær dyppet i chokolade. Han dypper en pensel i malingen. Han dypper en pensel i malingen. Jeg maler med en pensel. Jeg maler med en pensel. En maler har malet vores hus. En maler har malet vores hus. Kælderen ligger under huset. Kælderen ligger under huset. Der har været oversvømmelse i vores kælder. Der har været oversvømmelse i vores kælder. Hvornår sker der oversvømmelser? Hvornår sker der oversvømmelser?